Jeg var råd med. Det holder du også lige. Bare fra vandet her. Kom nu! Var det min? Hej, Kenneth. Det er snart. Hej, Garden. Jo. Men det er ham, der er Vandbilen, der kommer, den kører cirka 50 km i timen, og det vejer lige omkring 15 tons, den der kommer. Det er ligesom Lennart. Nej, det er kun 14,5. Skal du se over mig? Og nu er det noget. Hvad er det så der? Det kommer lige om lidt. Jeg er i midten, ikke? Ja. Der var du så glad for at røre på mig. Ja. Nå, du skal også fokusere. Den er 10 år. Vi alle sammen til, det kommer ikke. Kan vi ikke prøve med en test? Jeg står og venter, mand. Så står der også en over på ladet derovre. Du havde da ikke problemer med højde? Hallo, Lennart. Du havde da ikke problemer med højde? Jeg fandt så lidt, man kunne stå på. Skal du så ikke filme med min samtidig? Og så må du gerne rejse dig op. Du må gerne rejse dig op. Så heldig er jeg. Jeg kommer jo aldrig til skidt. Jeg har brugt 2 minutter film for, at der ikke skal ske. Hammeren. Jeg har brugt 2 minutter for, at der ikke skal ske noget. Jeg har lang tid for at komme op 50 km i timen. Han tror den i fart giver mig. Men for en vej kommer før. Det samme her, er der nogen, der har små børn, så fortæl dem lige, det lyder altså temmelig voldsomt, når han kommer. Hvornår kommer han? Hvor lang tid? En tid at finde det derovre. Ja, det er godt, man er helt. Ja. Nu kommer han. Kom her, du må op. Du må opstarte. Nu har han lige så bygget på sig. Jeg er i gang med at filme. Det er langt tid. Det ender med, at der ikke er mere batteri på. Kommer nu! Kommer han! Yes, han kommer! Oh yeah! Nej, men telefonen er bare op, mand. Han er lidt ind over, derfor kan man også se. Helt dernede. Min mor står heroppe. Han er syg ude, mand! Kjellin, du kan ikke køre bil. En gang til. Ekstra nummer! Jeg tror, den gik ud, den her. Ja. Du har ikke engang startet. Jo, den var startet. Men I får den bare herfra. I kan bare få den herfra, når det er.